Vi har valgt fagene historie og fysik. Vores rådtråd er videnskabens konflikt med religion. I historie har vi valgt at bruge den synkrone metode. Det vil sige, at vi har det samme emne, men med forskellige tidsnedslag. I fysikmetoden tager man udgangspunkt i eksperimenter og forsøg. Men her vil der blive taget udgangspunkt i de forsøg, som vores udvalgte personer har foretaget. I år 384 til 322 f.Kr. levede der en græsk filosof ved navn Aristoteles. På baggrund af den græske fysik opfandt han sit geocentriske verdensbillede. Dette medførte, at resten af universet roterede omkring jorden. Samtidig besluttede Aristoteles, at universet måtte være kugleformet. Når Aristoteles betragtede verden og naturen, kunne han se, hvordan dyr, mennesker og planter opstod, forandrede sig og gik til grunden. Hvis han derimod rettede blikket imod himmelrummet fra månesfæren og længere ud, fremhævede filosoffen, at man ingen forandringer ville se. Intet nyt opstod, og intet gik til grunden. Senere hen i år 100-160 efter Kristus levede geografen og astronomen Ptolemæus. Han byggede videre på Aristoteles' verdensbillede. I det ptolemæiske verdensbillede gik alle bevægelige himmellegemer i kredsløb om jorden. Solen og månen blev også regnet som planeter. Dette geocentriske verdensbillede ved vi i dag er forkert, men fordi Ptolemæus' beregninger var så præcise, blev det accepteret i mere end 1000 år. Ptolemæus fandt også ud af, at der opstod en ny epicykel i universet. En epicykel er en cirkelbevægelse omkring et punkt, som på sin side bevæger sig langs periferien på en anden sædvanligt større cirkel. Nemt sagt, en cirkel på en cirkel, som bevæger sig rundt. Middelalderen varede fra år 500 til 1380. Altså var Romerrigets fald til renæssancens gennembrud. Renæssancens gennembrud startede i Norditalien. En af grundene til dette er, at store rigdom blev bragt til Norditalien ved hjælp af f.eks. handel. Man havde altså et overskudssamfund, hvor man lige pludselig havde råd til andet end kun det mest nødvendige. Derfor havde f.eks. fysikere råd til bedre materialer og kunne derfor uddanne sig bedre. Norditalien var katolsk, og paven boede i Italien. Paven indførte den romerske inkvision. Det fungerede lidt ligesom et politi inden for religion, og de skulle sørge for, at folk overholdte de forskellige bibelske og pavens regler. Disse politibetjente var munke. Nicolaus Copernicus levede fra 1473 til 1543. Han var en astronom og læge. Han blev ansat af paven til at lave nogle observationer på himmellegemerne med henblik på at fastlægge påsken. Under hans mange observationer opdagede han en masse problemer og unøjagtighed omkring Ptolemæus' verdensbillede. Disse problemer kunne løses, hvis jorden blev sidestillet med de andre planeter og anbragt i sin egen cirkelbane omkring solen. Han var den første til at påstå dette, og det blev et heliocentrisk verdensbillede. Den samme kirke, som ansatte ham, kunne ikke acceptere hans teori og øvede stor modstand omkring denne, da det heliocentriske verdensbillede gjorde op med ideen om, at jorden og mennesket var det vigtigste i universet. Giordano Bruno levede fra 1548 til 1600. Han var en italiensk filosof og digter. Han var enig med Aristoteles i, at solen er i centrum i vores solsystem, universet er uendeligt. Paven kunne ikke lide den tankegang, da det modsiger kristendommen og Gud. Bruno får muligheden for at sige, at han ikke tror på det mere og skifter mening, men det vælger han ikke at gøre. Paven reagerer med fængsel af Bruno og tortur. I 1600 bliver Bruno brændt på et bål og dør. Tycho Brahe levede fra 1546 til 1601. Han var en dansk astronom, som betragtes som grundlæggeren af det moderne observerende astronomi. Aristoteles havde den teori, at uden for månens sfære var alt konstant. Intet nyt, intet gik til grunden. Men en aften i 1572 observerede Tycho Brahe himlen og så en ny stjerne. Ved hjælp af måleinstrumenter kunne Tycho Brahe se, at stjernen var længere væk end månen. Dette er stik imod, hvad Aristoteles' teori gik ud på. Han kaldte denne stjerne Stella Nova. Tycho Brahe ønskede at finde ud af, om jorden bevægede sig. For at finde ud af det, så skulle han måle den næsttætteste stjernes parallakse. Denne stjerne hedder Proxima Centauri. En parallakse er en metode, som bruges til at måle afstanden på stjerner tæt på jorden. Hvis man tager 2 billeder med en kikkert af en bestemt stjerne med et halvt års mellemrum,
vil jorden i løbet af det halve år have bevæget sig fra et punkt i sin bane til det diametralt modsatte punkt, altså beliggende i den modsatte ende af et cirkeldiameter. Tycho Brahe kunne måle med en nøjagtighed ned på et halvt bogminut. Dette er det samme som 1/120 af en grad. For at finde ud af, hvor langt Tycho Brahe kunne måle, så skulle man bruge følgende formel. D er lig med 149,6 gange med 10 i 6 kilometer divideret med sinus til phi. Det skal vi på grund af, at vi skal tænke det hele som en trekant. Vi vil gerne udregne D, som er stjernens parallakse, også kaldet hypotenusen. Den hosliggende katete er afstanden fra jorden til solen, og vinkel sinus til phi vil være 1/120 af en grad, da det er det, som hans måleinstrument kunne måle. Hvis vi så sætter Tycho Brahes måletal ind i formlen, så vil det hedde D er lig med 149,6 gange med 10 i 6 divideret med sinus til 1/120 er lig med 1,028574 gange med 10 i 12. Det er så langt, at Tycho Brahe kunne måle. Problemet er bare, at vi i dag ved, at Proxima Centauri, som er den nærmeste stjerne, er 39,9 gange med 10 i 12 kilometer væk fra jorden. Så derfor ved vi, at Tycho Brahe aldrig vil kunne måle stjernens parallakse. Det, at Tycho Brahe ikke kunne måle en stjernes parallakse, viste, at enten havde Aristoteles ret, ellers også var stjernen meget langt væk. Så langt væk, at Tycho Brahe ikke kunne tro på det. Derfor kunne han ikke bevise, at jorden bevægede sig. Efterfølgende lavede han det geocentriske verdensbillede, også kaldt det tykoniske verdensbillede. Princippet er, at alle planeter drejer rundt om solen, men solen drejer rundt om jorden. Derfor er jorden stadigvæk i centrum. Tycho Brahe lavede alle disse observationer i Danmark, men på dette tidspunkt var det Christian 4., der var konge. Christian 4.s fundamentalisk protestantisk tankegang så Tycho Brahes videnskabelige opdagelser som farlige for religionen. Han forfølger Tycho Brahe og får jorden til at brænde under ham, så han må flygte til Prag. Galileo Galilei levede fra 1564 til 1642. Han var en italiensk filosof, fysiker og astronom. I 1609 var han den første, der tænkte på at bruge en kikkert og kigge på himlen. Han opfandt teleskopkikkerten og stjernekikkerten. Han opdager på denne måde, at Mælkevejen ikke er lavet af støv, men derimod af små og store stjerner. Galilei støttede Copernicus' heliocentrisk verdensbillede, med solen som centrum og jorden cirkulerede omkring den som sin egen akse. Han opdager kraterne, bjergene på månen og Jupiters virmåner. Men vigtigst af alt, han observerede Venus. Venus har forskellige faser, og det fungerer lidt ligesom månen. Galilei finder ud af, at man ikke kan få mere end 47 grader imellem solen og Venus. Dette kommer han frem til ved hjælp af målinger. Men i det geocentriske verdensbillede skulle det være muligt at komme op på mere end 47 grader. Og dette kan altså ikke ske, hvis man skulle kunne se alle Venus' faser. Derfor kommer Galilei frem til, at det geocentriske verdensbillede ikke kunne passe, når det galt Venus' faser. Ligesom med Bruno, så kunne paven ikke lide, hvad Galilei sagde. Og Galilei får altså muligheden for at skifte mening omkring sin holdning til universet. Han vælger at opgive alt, og ikke at holde fast i det, han tror på. Han gør altså derfor det stik modsatte af, hvad Bruno valgte at gøre. Men dette er dog også med til at redde hans liv.